Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi teste en energidrik, og det er en fra England, og det er Monster Ultra Citron. Men lad os smage den her. Jeg har set, at Jonas har smagt den her før mig, så fuck dig, Jonas, mand. Det er ikke den bedste. Den er bedre end orange. Måske også fordi jeg skal bedre citron ind. Den røde er den bedste, det synes jeg i hvert fald. Så kommer en hvide. Så kommer den her. Og så den orange, hvilket er lidt sært. Men så er jo ikke, at den er for sur. Den er sur, men jeg kan godt lide sur energi der i. Den er god, den er okay. Men jeg ved ikke om I har set video, men jeg har fået en ny anden plads, så det er også en ny sponsor. Det var meget luksus, men jeg tror nok, jeg vil give den her. Altså Chaos, den får i hvert fald kun 2 stjerner. Og dårligt. Nå, det mener om ikke også, at der er kommet, jeg har smagt 2 energidrikke. Jeg tror der kommer nok en video med en af dem. Den anden kan jeg lige få se, men det må jeg lave på et andet tidspunkt. Men det er den her, jeg kommer til at træde på den, sorry, men jeg har ikke trædet på den færdig. Den her. Og den her. Der vil jeg kun give 1 stjerne, men det skal jeg også give 2. Og så den anden, der vil jeg kun også give, Sunrise, den vil jeg kun give 2. Citron vil jeg godt give 2,5. Det er okay, jeg kan godt drikke den færdig, sagtens. Altså, det skal lige være, hvis der er 1 stjerne, mindre end 1 stjerne, hvilket for eksempel er halv eller minus, eller 0, ikke? Så kan jeg drikke noget af det, men ikke rigtig færdigt. Og hvis det for eksempel hvis det så kan jeg lige drikke halvdelen og så ikke mere. Og så 1 stjerne, og så hvad det hedder. Og for eksempel hvis det er 1 stjerne, så kan jeg drikke for eksempel halvdelen og så ikke drikke mere. Hvis det er 2 stjerner, kan jeg godt drikke det hele, ikke også. Men det er ikke noget jeg vil købe hele tiden. Og men hvis det er 0 stjerner, så kan jeg slet ikke give den. Ja, så hvis det er minus, så fortsætter minus, så er det bare værre. Så den er okay. Den er 2,5 vil jeg give den. Så har vi fået det på plads. Jeg vil bare sige tak fordi I så med, og der kommer masser af nye energidrikstester, jeg har masser på lager, så bare glæder til at det kommer en hver dag inden fra nu af, indtil jeg kan få energidrikstester. Så jeg håber at vi ser med. Vi ses.